Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Danske Bassister. Den bassist, jeg har besøg af i dag, har I måske mødt ud på de store scener sammen med Søren Hus eller sammen med White Album eller måske sammen med nogen, der hedder Tumult. Han har verdens pæneste fornavn. Han hedder Morten Jørgensen. Velkommen til, Morten. Tak fordi jeg må komme. Jeg starter altid med lige at spørge, hvordan kom du egentlig i gang med at spille musik? Hvordan kom du i gang med at spille bas? Og har du musikalsk familie, eller hvordan? Ja, okay. Altså det der med basen der, det krævede i hvert fald sådan en længere omvej. Ja. Altså der har jeg altid været klaver i huset, som primært var min fars klaver. Det var i hvert fald ham, der spillede på det. Så der har været sådan noget, der har været noget musik i huset, uden at mine forældre de sådan er vanvittigt musikalske. Ja. Men det har været der hele tiden. Og altså, jeg har jo startet som rigtig mange med at spille blokfløjte og tinfløjte, og af uansagelige årsager har jeg også været forbi trompet og ventilbasun og trækbasun. Vi har flyttet lidt rundt, og på et tidspunkt boede vi i Nakskov. Jeg tror, det hænger sammen med, at den musikskole derovre, de må have haft tilbud på de her messinginstrumenter eller undervisningen til det i hvert fald. Så i hvert fald var der et år eller to, hvor jeg ligesom var messingblæser. Ja. Det stoppede så, og så har jeg jo haft et par år, hvor jeg har gået til klaver også. Og så har der været et par år, hvor jeg måske ikke har gået til nogen form for musikundervisning. Og jeg kan sgu ikke huske, hvad der har været katalysatoren til det, men altså på et tidspunkt så har jeg skulle i gang med at spille igen, og altså jeg var kæmpe Dire Straits og Bruce Springsteen fan dengang, og det var ligesom altså Mark Knopfler fra Dire Straits, det var ligesom stjernen på himlen, så det der med at spille guitar, det var ligesom oplagt, men samtidig også så var det totalt afskrækkende, fordi at jeg tænkte bare altså Mark Knopfler, det niveau, der kommer jeg aldrig nogensinde op, altså. Men måske John Ilsley, som spillede bas i Dire Straits, og måske også Gary Talent, som spillede i E Street Band. Det var måske sådan lidt mere overskueligt og inden for rækkevidde, og så blev det så basen, jeg samlede op. Altså. Og den har jo så hængt ved lige siden, og altså, måske var det et godt karrierevalg, altså, fordi der er jo knap så mange bassister, som der er guitarister, så det er rigtigt. Måske er der mere arbejde der. Så er du blevet rigtig dygtig til at spille på den også, så det hjælper jo lidt på det. Ja, det går udmærket i hvert fald. Men så du har altid været bit af musik. Du har lyttet til musik og haft lyst til at spille musik. Ja. Jeg har altid, altså der har altid været musik derhjemme. Altså mine forældre udover det her før omtalte klaver, så har de lyttet til meget musik. Altså så der har altid været musik, og altså og det har altid talt til mig på en eller anden måde. Som sagt, så begyndte jeg at lytte til Dire Straits og Springsteen, og altså og lidt senere så var det Depeche Mode og altså sådan lidt mere og David Bowie, sådan lidt mere progressive ting, ikke? Ja. Og sådan en smule metal. Jeg havde der i hvert fald en periode hvor det var sådan noget Slayer og sådan helt over i den der tunge afdeling. Ja. Så altså der har altid været rigtig rigtig meget musik. Så på et eller andet tidspunkt kommer du også til at lytte til dem der Level 42 eller hvordan? Ja, det er rigtigt. Altså, det kom sådan lidt efter, at jeg var begyndt at spille bas, hvor jeg så, måske har det været min første lærer, som måske har snakket om, hvilke bassister man ligesom kunne finde noget inspiration ved, og så dukkede Level 42 med Mark King jo op, og det var bare sådan en åbenbaring for mig, og der havde jeg måske spillet bas i et par år, og så gik jeg i gang med at lytte til det der, og vi jo selvfølgelig også prøve at spille det, og det var nær ved at knække halsen på mig og gøre, at jeg stoppede det der projekt med at spille bas, fordi det var simpelthen så svært at spille. Altså, men jeg kom igennem det. Og ja, du knækkede koden jo og kom til at spille. Jeg knækkede koden, altså, og blev enormt glad for at spille slapbass og spille hurtigt altså, og alle de der ting der. Ikke? Ja. Så det har helt klart gjort noget godt. Men du har også som bassist været inde og undersøge en masse ikoner, når vi nu siger Mark King, men også Jaco og Tony Levin og hvad har vi ellers. Altså du har sådan været igennem det brede spektrum og lyttet til alt næsten. Ja, men lige præcis. Altså jeg har haft nogle gode lærere, som ligesom har været ambassadører for det og introduceret mig for
forskellige bassister, og så altså, når man ligesom tager hul på den der, den der pose der, så er der bare sådan en verden af bands med sådan nogle altså, indflydelsesrige bassister, som jeg i hvert fald altså, som jeg dykket ned i, altså, og som har påvirket mig helt enormt meget. Og, altså, så i en lang årrække har jeg jo trippet over altså, musik, som var komplekst, altså, fordi at det var jo, altså, når man lyttede til Jacob Astorius, så lyttede man til Weather Report og Joni Mitchell, altså, og hvis man lyttede til, hvad har der været? Altså, King Crimson måske? Eller? Ja, King Crimson, altså med Tony Levin på bas, som igen også spillede lidt med i Steps Ahead, altså, så igen, så var det ligesom vejen ind til, altså sådan noget, spændende, innoverende og lidt kompliceret musik også, som jeg altså, lyttede meget til og spillede meget også i nogle af de der første bands. Ja. Du kommer på gymnasiet på et tidspunkt, hvor det måske sådan begynder at tage lidt mere fat i forhold til at spille band, eller? Ja, det var sådan, altså udover samspilshold i musikskolen sådan i de der første år. Så var det sådan i første G, hvor jeg flytter ind til Odense. Jeg kommer ellers ud fra Midtfyn af, hvor der ikke var super mange bands. Men da jeg ligesom kommer på første G, eller i første G ind i Odense, så bliver det også en indgang til mine første bands. Og det bliver lynhurtigt fuldstændig opslugt af den der verden. Og sammenholdet også, det var ikke meget det sociale, der gør det i de her bands sammenhæng her. Og samtidig så var det jo også bare, altså via de musikere, man så kommer i kontakt med, sådan en indgang til alle mulige andre bands. Altså endnu mere Bowie og ja, King Crimson, alle mulige spændende ting. Altså. Ja. Og, så der stod bare musik i Ja, lige præcis. Det overtog ligesom verdensherredømmet, fordi jeg tror egentlig, altså da jeg søgte på gymnasiet, der var det faktisk med sådan en bagtanke om, at jeg skulle være enten marinebiolog eller botaniker. Hvor crazy det end lyder, altså, men jeg har altid været glad for vandet og dyr og så videre. Så det var ligesom egentlig målsætningen. Ja. Det var primært det der marinebiologi. Men altså, det tørrede fuldstændig ud. Altså, allerede i starten af første G, så var det de her bands og musikken her, som ligesom overtog det hele. Og jeg tror allerede midtvejs igennem 2. G, så det der stejlige gymnasium, det kørte sådan på meget lav blus. Ja. Og, kom du overhovedet igennem så? Ja, det gjorde jeg faktisk på mirakuløs vis, men altså, og også ved bare at benhårdt prioritere, at de fag, jeg ligesom synes sådan oprigtigt var spændende, det var altså dem, jeg brugte tiden på, og de fag, jeg ikke synes var spændende, dem brugte jeg ikke noget tid på. Det afspejlede sig lidt i min eksamen, altså, men det var ligesom om, at jeg allerede sådan i 2. G der var afklaret med, at det var simpelthen det var musikken, jeg skulle ud og leve af. Kan du huske, hvordan det kom? Eller det var bare sådan løbende, at det blev stærkere og stærkere, eller hvad? Jamen, det var jo de her bands her, altså, hvor man ligesom altså, får opbygget en identitet omkring det der med at spille musik og spille bas og så videre. Altså, så det... Men kunne du godt se økonomien i det også? Fordi der tænker jeg... Overhovedet ikke. Altså, nej, altså, på den måde er der jo ingen ræson i det. Altså, hvis folk de fra start af tænker over den del af det, så havde der jo ikke været nogen musikere på planeten. Altså. Så det er udelukkende styret af følelser, ikke? Jo. Ja. Så kommer du ud af gymnasiet og fortsætter bare med at spille alt? Simpelthen på kryds og tværs, altså i det odenseanske musikmiljø, ud og ind af forskellige bands, og inden for forskellige genrer også, alt lige fra sådan funkbands, sådan inspireret af Tower of Power med en masse blæser. Det er ikke noget, jeg lytter sådan sindssygt meget til nu, men dengang var det jo bare, altså det var sådan en slikbutik for en rytmegruppe at gå i gang med det repertoire, ikke? Så det var enormt lærerigt, og sådan en masse sådan bluesagtige sammenhæng, så der var ligesom sådan en overrække, hvor jeg øvede med alle mulige forskellige bands og spillede på forskellige knejper rundt omkring i landet, ikke jo altså. Men der, så begyndte også at komme lidt penge ind i hvert fald. Kunne du leve af at spille det så, eller hvad? Nej, altså jeg havde sådan lidt, du ved, sådan noget pædagogmedhjælperstillinger ved siden af, ikke jo altså. Klassiker. Så altså, der var lidt økonomi i det, altså, men ikke nok til, at man kunne leve af det. Altså, ikke på det tidspunkt, det i hvert fald. Så altså,
Så det var egentlig mere, at på et tidspunkt så fik jeg jo et barn, ikke? Ja, det får man lige sådan... Ja, lige præcis, så er der en ny virkelighed, der går op for en, og det er jo ligesom ud af det, så tænker jeg, okay, nu bliver der simpelthen nødt til at komme lidt mere styring på det her. Ja. Jeg kan ikke bare blive ved med at drøne rundt i landet og spille bluesmusik og funk og hvad der nu ellers falder mig for. Ja. Altså, jeg bliver nødt til at... Der bliver nødt til at være noget perspektiv og styring. Jeg bliver voksen, altså, og søger sig ind på konservatoriet og kommer ind. Og det var godt for mange ting, og mest af alt for netværk. Det er i hvert fald det primære, jeg har fået ud af konservatoriet. Selvfølgelig har det også været 4-5 år med gratis undervisning og en masse fede inputs. Ikke? Ja. Men primært den der netværksting, som virkelig har været god. Ikke? Ja. Så sådan som verden er skruet sammen nu, så gav det jo også mulighed for efterfølgende at komme ud og søge en musikskolestilling. Ja. Altså, det er jo meget en temperamentsting, det der, altså i forhold til, om man har lyst til at leve 100% som freelancer og bare spille musik og leve med den usikkerhed, der er i det. Og i den udstrækning, man ikke har børn og sådan hus og andre forpligtelser. Ja, lige præcis, nogle terminer, der skal betales osv., så er det også okay, altså man i samme øjeblik, der kommer børn, og man får købt sig et hus og så videre, så for mit vedkommende, så giver det en bedre nattesøvn, ligesom at have bare et minimum af fast indtægt. Ja. Så nu der supplerer du også ved at undervise lidt, ikke? Ja, det gør jeg. Ja. Jeg har ligesom sådan 2 dage om ugen, hvor jeg underviser, og det betaler sådan cirka sådan de faste udgifter. Ja. Og så fejrer jeg så rundt og spiller med det, jeg nu kan komme til at spille med. Ja. Ved siden af, og den balance, det er jo sådan en svingende størrelse, ikke? Altså, men jeg synes, det fungerer meget godt nu, og det var i hvert fald efter konservatoriet, så var det også den vej, jeg gik. Jeg fik en musikskolestilling, og det gjorde ligesom, at der var ro på, og det gør jo også, det tilfører den luksus, at man kan tillade sig at sige nej til ting. Ja. Så man kan tillade sig at være bare en smule idealistisk med det, man har lyst til at spille, ikke? Jo, og man er ikke nødt til at spille alt. Nej, men du har kombineret det sådan lidt, så det er lidt nogle coverjobs, noget ringe til coverjobs, spille til fest, og så, hvad det hedder, nogle seriøse bandprojekter, ikke? Ja, sådan original musik, ja, lige præcis, fordi altså, det der covermusik, det er jo egentlig seriøst nok, altså, selvfølgelig er der mange måder at gøre det på, men altså, jeg bruger lidt den der... jeg spiller rigtig meget festmusik, altså, men det er også lidt sådan det er lidt sådan en ventil, jeg kan skrue op og ned for, sådan i forhold til, altså, hvis der ikke er super meget turnévirksomhed eller aktivitet med de original bands eller projekter, jeg måtte være involveret i, så kan man ligesom tage mere ind af det her covermusik. Og jeg synes, det er skide sjovt at spille. Til fester. Jeg synes, det er skide sjovt at spille en stor firmafest eller et lille bitte bryllup i et forsamlingshus i Vestjylland. Ja. Altså. Men jeg tror, hvis jeg kun gjorde det, så vil glæden sådan stille og roligt sive ud af det også. Altså. Men lige nu, fordi jeg også har det her originalmusik af forskellige karakterer i kalenderen, så synes jeg, det er et mega fedt rum, det der med at komme ud sådan lidt uforpligtende og bare fyre den af, altså sammen med nogle gode folk, og det er jo også... altså i en stor udstrækning mine venner, jeg gør det med, ikke? Ja. Så jeg synes, det kan virkelig være mega, mega sjovt. Og især hvis der er sådan en konsensus om, at man fandme skal gøre det ordentligt og fyre den af og fedt spille aflyst. Ja. Fordi det er der, hvor det kan gå hen og blive virkelig nederne at spille sådan noget covermusik. Så går det over og bliver sådan noget røvballe, ikke? Ja. Altså, hvor man bare står og fedter sig igennem det hele, ikke? Men hvis man ligesom er enige om, at nu giver vi den en over nakken og fyrer den af, så er det virkelig fedt, synes jeg. Jeg har oplevet det nogle gange, hvor du har været ude og spille til nogle fester, og jeg har været til. Ja, okay. Der bliver jeg ikke sparet på den. Nej. Altså, det gælder. Og det er en fornøjelse at se. Tak. Det gælder om at gøre det ordentligt. Altså, så kommer det man kan jo også risikere til den der fest, der er der en eller anden meget berømt musiker, man ikke har hørt om, som mangler en bassist. Det er jo lige præcis det. Altså, simpelthen, altså, men det er jo altid et udstillingsvindue, ikke? Så det skal man også være så bevidst om. Men nogle af dem, du går til, eller på hvad hedder det, konservatoriet med, dem begynder du også at spille med senere, men du går blandt andet sammen med Søren Hus. Ja, det er rigtigt. Fordi der er jo en eller anden forbindelse i det, jo, kan man sige. Ja, det er der. Altså, ja, det er sådan, altså, der er jo mange tilfældigheder i forhold til, at man ender op, hvor man er endt. Ikke? Men, men Søren og jeg, vi endte, eller vi startede egentlig med at gå på overgang sammen.
på konservatoriet. Jeg er ikke sikker på, at Søren han nogensinde færdiggjort, men det gjorde jeg jo så i hvert fald. Men det er ligesom der, den forbindelse opstår. Ja. Og vi dannede jo sådan i løbet af konservatorieårene også et coverband, apropos. Ja. Hvor vi spillede sådan rigtig meget sådan på caféer sådan rundt omkring i primært Odense. Så jeg er ret sikker på, at hvis jeg graver sådan dybt i skufferne, så har jeg sådan en demo-CD, hvor Søren han står og synger Stevie Wonder og Jim Iroquois. Ja, tror jeg. Og det gør han garanteret super fedt. Det altså, gjorde han fuldstændig vanvittigt godt. Altså. Ja, på det tidspunkt kunne han vel have taget ud som en anden Lucas Graham. Han kunne virkelig komme helt derop under loftet. Han kunne lave sådan nogle, du ved, sådan nogle Whitney Houston-forseringer. Totalt ekvilibrist, ikke? Ja. Og i det samme coverband, der var Christoffer Møller på keyboards. Og så Gunnar Christiansen på trommer og Mads Håber på sax. Og også i en periode Michael Blikker. Gode folk. Rigtig gode folk, altså, og Christoffer han blev så også senere en del af Sørens band, da han gik solo og begyndte at udgive plader under eget navn. Det gjorde du jo sådan set egentlig også, jo. Det gjorde jeg også, ja. Ja, jamen, lige præcis. Ja. Så det kan vi lige komme tilbage til. Men i konservatorietiden, der tager I lidt ud at spille, og I er i gang med nogle seriøse ting. Du kommer også, det er jo sådan en, hvad kan man sige, konservatoriet i Odense, har været sådan jazz og folkemusik. Der var sådan en folkemusiklinje, hvor du så ryger ind i nogle af de folk og ryger ind i det, der hedder Tumult, ikke? Ja, det er rigtigt. Folkemusiklinjen, den startede faktisk synkron med, at jeg kom på konservatoriet også. Og det er rigtigt. Der var jeg den ene halvdel af et sådan folkemusik, elektrificeret folkemusikband. Den ene halvdel gik også på konservatoriet. Jørgen Dickmeis og altså, som spiller violin, som ligesom var folkemusikeren i det band, og så en trommeslager, der hedder Lars Frimut. Jørgen og Lars, de spurgte sig, jeg og en guitarist, der hedder Thomas Nielsen, om vi ikke havde lyst til at være med i det, og det blev ligesom startskud for mit vedkommende i forhold til at dykke ned i den her folkemusikerverden. Bare stadigvæk på, hvad skal man sige, elektriske instrumenter primært. For mit vedkommende. Men altså, jeg har oplevet, at du i gymnasieårene også et stykke vej fremspillede og lyttede meget til fusionsmusik. Ja. Og jeg tænker, det på en eller anden måde, så blev det trukket mere over i Tumult, sådan som jeg oplevede. Er det ikke rigtigt? Jo, jamen det er rigtigt. Altså, jeg ved ikke, altså, det var også noget kompliceret, det måske så meget sagt, men altså alligevel, der var alligevel sådan, altså instrumenteringen eller måden sangene blev arrangeret på, gjorde alligevel, at der virkelig var noget sådan spillerum i forhold til at altså, have sådan altså fusion er jo så meget sagt, men i hvert fald sådan nogle komplicerede eller sådan aktive instrumentale roller i det. Altså noget af det var jo også sådan instrumental musik, ikke? Altså, og så bliver man nødt til ligesom at fylde i landskabet på en anden måde. Så helt klart var der nogle elementer fra alt det der fusionsmusik, som man har gået og suget til sig, som blev trukket med over i det univers der også i hvert fald. Men selvom du så fortsætter med Tumult og egentlig har spillet indtil for nogle år tilbage, så blev du også på et tidspunkt en lille smule sådan, får lyst til at gå tilbage til rødderne, Springsteen og Dylan måske, og noget andet, sådan noget mere simpelt. Hvad er det, der du går lidt død i fusionen, eller hvad er det? Ja, altså det, jeg tror måske bare, at sådan på vej igennem konservatorieårene, hvor man virkelig, altså, fordi at der er jo en masse jazzfolk, og det er også sådan en håndværksmæssig uddannelse, så man spiller altså en masse kompliceret musik, og også fordi jazz og fusion, det altså i forhold til at dygtiggøre sig på et instrument, så er det åbenlyst ligesom at tage hul på de genre der, fordi det er komplekst, både teknisk og harmonisk og forståelsesmæssigt. Så det er oplagt at dykke ned i det, men jeg tror på et eller andet tidspunkt, sådan igennem konservatorieårene, så tør det stille og roligt ud for mig at spille det der musik, fordi det simpelthen ikke, det rører mig ikke helt. Altså, ikke føle det, ikke, hvor ikke man føler det henne. Ikke sådan i hjertet i hvert fald. Og de første mange år, hvor man spiller det, der er det jo bare, det er jo bare skide sjovt, fordi det netop er svært, og man er i gang med at dygtiggøre sig på instrumentet, så det er skide sjovt at ligesom at spille de der komplicerede, svære roller, ikke jo, altså. Men altså det, der sker også mange ting på konservatoriet, og man bliver ældre og så videre, ikke jo, altså, men
men på et eller andet tidspunkt, så dør det altså fuldstændig for mig, og så er det bare tilbage til rødderne, ja. og begynder at lytte på sådan noget, altså Bob Dylan og Johnny Cash rigtig meget, ja. Og Nick Cave, og sådan noget mere, simpel musik på en eller anden måde, altså men udtryksmæssigt enormt stærkt, ikke jo. Hvad tænker du om bassens rolle i forhold til det? Fordi der er jo et kæmpe skift i hvert fald i rollen til, det er jo ikke så solistisk, men hvad er det der at passe butikken som bassist? Hvad går det egentlig ud på så? Jamen det er jo at spille det, der gør, at sangen fremstår bedst muligt. Altså få sangen til at fungere lyd aller bedst. Ja. Og hvis det betyder, at du bare skal spille halvnoder, jamen så er det jo så er det det, man gør. Ja. Og det synes jeg virkelig, at jeg sådan ret hurtigt sådan, trippet over og fandt en kærlighed til. Altså. Mm. Og det blev meget vigtigere for mig, end bare at flytte fingrene og spille en masse sjove ting. Altså. Ja. Så var det ligesom det, som blev sådan den musikalske drivkraft for mig. Altså. Mm. Det er helt klart. Er du bedre til at lytte til helheden så? I forbindelse med, at du går på konservatoriet, eller er det først efter? Jeg ved ikke, om det direkte hænger sammen med at gå på konservatoriet. Det er jo bare, altså, hvis man spiller noget musik, som er vigtigt for en, altså, så lytter man jo på helheden, og man lytter efter, altså, hvis det er hvad skal man sige, musik med en sanger, ikke? Jamen, så lytter man jo efter teksten og den måde, der bliver sunget på, og det dikterer jo et langt stykke hen ad vejen, hvordan der skal spilles til det, ikke? Ja. Altså. Så det blev ligesom det vigtige for mig, og det er det egentlig stadigvæk. Ja. Altså, jeg synes stadigvæk, det er sjovt at spille en masse svære ting med. Altså, men det er måske sådan mere i forhold til at holde formen ved lige og komme i kontakt med instrumentet. Ikke? Altså, ja. Men sådan i forhold til sådan at blive rørt af det, så er det helt klart den anden vej, som resonerer dybest i mig. Ikke? Ja. Altså, Jeg synes også, at en af de helt stærke sider ved dig er netop, at du passer butikken. Du sørger for lige at gøre det, som bare løfter nummeret højt op. Jeg hørte dig i sidste uge sammen med Jan Olsen og det orkester der, hvor det jo virkede som et orkester, der spillede sammen i årevis. Men bare på en eller anden måde, der var I startet op på et eller andet, som bare fungerede utrolig godt. Ja, det er jo rigtig meget det der med at have fælles referencer, ikke? Mm. Og det tror jeg sgu, vi har i det band der. Mm. Altså, det i hvert fald Peter, der spiller trommer, og jeg, altså det er meget nemt, altså, og vi har ligesom den samme bag, ikke? Altså, vi har lyttet rigtig meget til altså Neil Young og alle sådan nogle ting der, ikke? Og det samme med Jan Olsen, altså de referencer, han ligesom kommer med, altså det er 100% noget, som jeg også har dyrket rigtig, rigtig meget, ikke? Så på den måde så er det enormt nemt at træde ind i sådan en musikalsk kontekst og gøre det, der skal til. Det er bare som en puslespilbrik, der bliver lagt og passet. Altså. Ja, jamen, fuldstændig. Ja. Jamen, sådan har jeg det også med dig. Altså, og jeg elsker at spille sådan noget musik, hvor det er åbenlyst, hvad du skal foretage for at få det til at fungere og få sangen til at lyde godt. Ikke? Ja. Så, ja. Men det er jo ikke fordi, du har fulgt så meget sådan hus og spillet med ham, for han spillede med Sabia og havde kæmpe stor succes. Ja. Og så sker der så den her ulykke for Søren, hvor hans kone bliver kørt ned og omkommer. Og på det tidspunkt er du faktisk ved at flytte til Nyborg, og Søren har købt et hus i Nyborg, som du faktisk havde kigget på og alt muligt andet, uden sammenhæng i øvrigt. Men der sker et eller andet der for Søren. Han er gået i gang med at skrive nogle numre selv, og så kommer I i kontakt. Ja, altså Søren har ligesom gået i gang med at skrive den her plade her, som lidt... Blev sådan en terapiplade for ham, kan man vist roligt sige, ikke? I forhold til at bearbejde sorg og savn og så videre. Tab, ikke? Det er sådan en enorm personlig plade, jo. Altså, det siger sig selv, ikke? Så i den sammenhæng, så er det vigtigt for ham ligesom at få nogle musikere med i det, som han havde en personlig relation til. Så han ringer til mig, som og vi kender jo hinanden fra konservatoriet, og Christoffer Møller, som jeg også fik nævnt, som var en del af vores festband der i konservatorieårene.
ringer Søren også til, ja. Og det bliver Jeppe Kjeldberg på guitar, og Jesper Endegård på trommer, som er en gammel Nyborg-dreng også, ja. Og har en relation til Søren derfra. Så det bliver ligesom bandet, som skal bakke Søren op på den her første plade. Den der hedder Troen og Ingen, som giver mig gåshud, fordi det er jo meget, meget følsomt projekt, og der tænker jeg også, ja. Altså at være med i Thijs Sebjerg studie nede på Sydsjælland og skal indspille her, hvordan er det? Ja, det er en fuldstændig ekstrem proces egentlig, altså, og det vildeste, jeg nogensinde har været med til sådan musikalsk set, fordi at det bare er en... Det er nogle vilde sange, og processen omkring det er helt, helt vild, og man bliver sådan emotionelt fuldstændig opslugt af det. Så det er med sådan en følelse af, at det er en enormt vigtig plade, det er nogle enormt vigtige sange. Ja. Både for Søren, men i det hele taget er det bare en vigtig plade. Ikke? Ja. Så det er sådan en rimelig heftig proces at få indspillet det, og alle er jo enormt påvirket af det, altså ja. Og forbundet med det. Ikke? Må jeg holde pause og gå ud og knive en tårer, eller hvordan fungerer det? Ja, altså det ved jeg ikke, altså, men altså, vi er i hvert fald opslugt af det, altså, og det bliver også en vild plade, altså det er nogle fantastiske sange, som er på den plade der, og efterfølgende skal vi ud og spille det, og det er faktisk endnu mere ekstremt, altså at komme ud og spille den første turné. Ja, hvordan var det? Hvordan reagerede folk? Jamen, det var jo ligesom at komme ud og spille til andagt på en eller anden måde. Altså, ja. I hvert fald de første præsentationskoncerter, som kommer lige i kølvandet af udgivelsen, var helt ekstreme. Altså, det, hvor man næsten har sådan en fornemmelse af, at der skal et mirakel til, hvis man kommer helskinnet igennem koncerten. Ja. Ikke? Altså, men det lykkes jo, og det er nogle fantastiske koncerter. Altså, nogle koncerter, som man er helt ekstremt påvirket over. Ja, altså, ja. Så der var sådan en fuldstændig ekstrem fortættet stemning til de her første koncerter. Ja. Altså, så, ja. Det var en vild oplevelse. Ja, det må det have været. Ja. Folk var, hvad det hedder. Jamen, det var sådan, altså man møder op, og der er stor respekt, og der er ikke nogen, der rigtig ved, hvordan de skal reagere. Der er helt stille. Nej, præcis. Og sådan noget. Og I ved heller ikke rigtig, hvordan I skal tage det. Så allerede, altså I starter på Magasinet, hvor der bare er helt stille, og det hele knugen. Og så fortalte du dagen efter på Vega, hvor, hvad kan man sige, der følger I lidt lys for enden af tunnelen. I har ligesom kommet igennem en gang. Ja, der var helt klart, altså, det var to, altså... meget forskellige stemninger, der var. Altså, altså den første koncert, det var måske også bare, fordi det var første gang, man selv skulle ud og spille det, og det var så vildt. Altså bare at komme igennem det, altså den der vanvittige forløsning, det var for os at spille koncerten, og også for publikum, da vi havde spillet en koncert, var det jo, altså sprang det bare i luften, ikke? Altså det var sådan, publikum havde det også som om, at det var sådan en vild forløsning. Ja. Og så ja, lige præcis så spillede vi et par dage efter på Vega i København, altså hvor det også var altså virkelig intenst, men det var ligesom om at det var en mere altså ja, sådan en lys koncert. Altså der var mere håb på en eller anden måde, sådan som jeg husker det altså. Ja. Men det var i hvert fald under andre omstændigheder nogle ekstreme oplevelser det der. Så, ja. Så kommer du med i Sørens band på den måde, kan man sige, i turnéer, og så laver I et par plader til, er det sådan, eller hvordan fungerer det? Ja, mere eller mindre. Altså, sådan som jeg husker det, så kommer de to første plader, og de kommer sådan med måske et par års mellemrum eller sådan noget, og så har der jo været en masse turnévirksomhed i forbindelse med de plader. Ja. Og så er det ligesom om, at efter de plader, der har Sebjerg også sådan stået og banket lidt på døren i forhold til at komme i gang med det igen. Altså, ja. Så der bliver ligesom en overrække, hvor Søren så... koncentrere sig om det, og de laver en plade og turnerer og så videre. Inden da, så tænker jeg faktisk, at jeg vil møde jer ind på Odense Teater, hvor I laver Shakespeare. Søren spiller med i forestillingen, og du spiller kontrabass og lidt forskelligt. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Som man behager. Ja, fuldstændig, ja. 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 Så hvordan var det at spille teater? Du havde prøvet lidt før, men... Ja, jeg har gjort det sådan lidt, men ikke voldsomt. Jamen, det er sgu meget sjovt, altså det er vildt sådan på den måde at stille sig op og gøre den samme ting aften efter aften. Ja. Altså man kan sige, at når man er på tur, så er det jo lidt det samme, men alligevel så
så kan man jo sådan, altså inden for nogle rammer stadigvæk sådan, forandre det og udvikle på det. Ikke? Og der er det måske, det er måske også bare fordi jeg stadigvæk sådan, står udefra og ser ind på den der skuespillerverden der, så jeg har sådan en fornemmelse af, at det er lidt af det samme, man gør aften efter. Men der er jo ikke to forestillinger, der er ens alligevel. Nej, jeg ved det godt, altså, og der bliver jo jammet, altså, men jeg synes det var meget sjovt, altså, også fordi vi jo var på scenen, det var sådan en meget lille, altså vi var i virkeligheden bare Søren og jeg, og så Mads Håber på saxofon og klaver, ikke? Ja, så var vi jo orkester på scenen. Ja, på scenen, ikke? I kostymer og så videre, ikke? Så på den måde, så må man jo selvfølgelig involveret i det på den anden, på en anden måde, end at bare sidde parkeret nede i en orkestergrav et eller andet sted. Ikke? Så, jamen, det, jeg oplevede det også som frirum for Søren. Han havde jo spillet noget amatør, eller hvad hedder det, børneskuespil i Nyborg. På ja, det er rigtigt. Han var yngre og sådan noget, og han havde det der. Men jeg har også oplevet, at han på en eller anden måde har udviklet sig med det med at stå på scenen i forhold til, da han startede som solist, og så, hvad hedder det, hen over tiden, hvor han lavede teater, og så kom igennem alt det her. Ja. De her kirkekoncerter, hvor han nu har lavet, han er sådan blandt mere sikker som performer også. Ja, men lige præcis. Altså, det har virkelig været sådan en, altså både den der korte karriere på de skrå brædder, og lige præcis alle de her solokoncerter, kirkekoncerter, han har været ude at spille, har ligesom været sådan en dannelsesrejse for ham i forhold til at gøre sig på scenen, eller kommunikere med publikum, og at udvikle sig som performer, ikke? Og der er nok også en stor forskel i at være forsanger i Sabia og have den udadvendte energi, og så komme med nogle så personlige sange, hvor folk er meget interesserede i at høre, hvad man faktisk egentlig mener, uden at være person. Og lige det har helt sikkert været to fuldstændig forskellige kontekster og roller for ham også, uden at jeg sådan vil dykke alt for meget ned i det. Ja. Altså, men, jeg synes jo personligt i hvert fald, at da han ligesom overgik til at skrive på dansk, at han ligesom foretog sig sådan et kunstnerisk kvantespring på en eller anden måde. Ikke? Ja. Altså, han flyttede sig virkelig, ikke for at nedgøre Sabia på nogen måde, men han flyttede sig helt sindssygt meget fra det, han ligesom havde gang i oprindeligt. Ikke? Ja. Altså, og så til de her danske tekster. Ikke? Ja. Så du har oplevet at være bandmusiker, selvom du egentlig er principielt af sideman efterhånden, ikke? Ja, det kan man sige. Altså, en stor del af mit virke er jo som freelance musiker, men det er klart, for eksempel altså det job, jeg har i forhold til at spille med Søren i hans band, jeg er jo på sin vis stadigvæk freelancer, og Søren har jo alt muligt frihed til, hvis han synes, at der skal andre boller på suppen, at hyre sig et andet band, eller gøre noget helt tredje, ikke? Men stadigvæk, så har det jo gennem årene, stort set hele vejen igennem været det samme hold. Grundstammen er jo det samme. I hvert fald Jesper og jeg er på trommer, ikke? Om ikke andet. Altså. Jeg får Lars Gerbæk med på guitar. Ja, Lars er kommet med og har været med på de sidste to plader også, og var også sådan på afløserbasis med tidligere. Ja. Fordi Jeppe Kjeldberg, han gradvist fik mere og mere travlt med hans eget band, Who Made Who. Men altså, udover det, så har det jo stort set været et fast band, ikke? Ja. Altså. Så på den måde føler man jo også, at man er med i et band der. Altså. Men jeg er jo stadigvæk bevidst om, at det er et band, som bakker Søren op. Og det er jo ligesom ham, som har styringen, og også i forhold til, hvor det skal hen, ikke? Og hvad han som kunstner har lyst til. Men der har det også styrken, at du netop har fornemmelsen for, hvad der skal til, når du spiller bas og bakker op på de præmisser, ikke? Ja. Ja, jamen det vælger der også at tro på, at det er derfor, man har overlevet så længe i sådan en sammenhæng, ikke? Og man bliver hyret til andre konstellationer eller sammenhæng, som måske sådan, referencemæssigt sådan, også hænger lidt sammen med det. Altså, sådan, kommer lidt ud af det sammen. Du er ikke hentet ud til Level 42 coverband? Nej, jeg ved sgu ikke. Altså, hvis jeg fik budet, jeg ved ikke, hvordan jeg skulle forholde mig til det, fordi det er jo, jeg har jo en gammel kærlighed til det, men... Jeg tror, det bliver et nej, ikke? Det var en anden jeg tror heller ikke, Chopsen er til det mere. Så. Nej, men så kan du så mange andre fede ting, hvis folk ringer. Og det var White Album, The White Album, som de hedder. Ringede jo også på et tidspunkt, og fik dig så med i et hul, hvor det lige passede med Søren. Ja, det passede helt perfekt ind der. Der var lige sådan, i forhold til originalprojekter og turting i kalenderen, så var der lidt tomt der, og så ringede de og havde brug for en bassist. Og så endte det jo med, at vi... spillede helt afsindelig mange koncerter og lavede en plade og spillede endnu flere koncerter efter det. Ikke? Ja. Så det var der lige et par år med. Altså. Ja.
Så du har været professionel musiker, siden du gik ud af skolen mere eller mindre? Ja, præcis. Det er jo ret imponerende. Ja, det lykkes, og det er jo ikke, jeg er jo ikke blevet millionær af det, altså, men det er jo sådan ret privilegeret, det der med at kunne leve af noget, som er ens passion, ikke? Ja. I udgangspunktet. Ikke? Ja. Så kan jeg godt acceptere, at jeg ikke er millionær, eller bor i et kæmpestort hus, eller et eller andet. Altså, ja. Det har ligesom været kærligheden til det, man gjorde, som har været drivkraften hele vejen igennem. Ikke? Ja. Det behøver vi jo ikke at snakke alder, men man kan jo finde sådan en elegant måde at komme ind på det alligevel, fordi du har en bas, som er lige så gammel som dig. Ja, det er rigtigt. Og hvad er årgang af den? Jamen, jeg tør næsten ikke sige det, men den er fra 1970, ja. Så, som var sådan en gylden årgang på alle planer. På alle planer, simpelthen. Ja. Den tænker jeg, vi godt lige kunne kigge lidt på, men det betyder så, at du lige er fyldt 50, så tillykke med det. Ja, tak. Så er det sagt. Det er en Guild Starfighter. Starfire. Starfire, ja. Yes. Ja, lige præcis. Dem har jeg ikke set nogen af på scenen herhjemme, udover med dig. Nej, jeg er sgu heller ikke sikker på, at jeg har set andre danske bassister husere med sådan en her. Hvordan finder man så på, at man skal have sådan en? Jamen altså, jeg hørte den i nogle forskellige sammenhænge. Mest af alt, så var det faktisk en tidligere Beck-bassist, Justin Melville Johnson, mm-hmm. som spillede rigtig, rigtig meget på sådan en Guild Starfire her, ja. Især i forbindelse med Beck. Ja. Hvor jeg bare altså, trippede fuldstændig sindssygt over, hvor vildt den kan lyde. Altså. Mm. Og den kan lyde meget forskelligt, fordi den har jo sådan en armeret med sådan en god gang hippie-elektronik her. Så den kan virkelig altså, sige næsten alt fra som sådan en høfner til en jazzbass nærmest. Ja. Altså. Ja. Den har den der, altså, den, det er jo en hollow body, ja. Så den har den der sådan klang og organiske lyd, altså som virkelig altså i hvert fald appellerer til den måde, jeg spiller på. Og i den grad. Da du lige tog den frem og spillede på den akustisk, så noterede mig, at den lød jo faktisk nærmest som en kontrabas. Ja, altså. Kan du spille lidt på den? Den har jo noget klang. Men hvis man altså. Så sætter lyd på den, hvordan siger den så? Hvordan har du så indstillet den nu? Hvad er det, vi hører? Lige nu der spiller den på begge pick-upper. Ja. Der er skruet lidt mere op for den forreste pick-up lige nu, mm-hmm. For at give sådan en lidt mere rund, blød lyd. Ja. Men altså, den kan komme helt herover. Det er sådan lidt p-agtigt næsten. Ja, altså, og sådan, det kan blive sådan helt reggae-agtigt. Jeg ved ikke lige, hvor godt de gengiver bunden eller soppen, der kommer ud, når jeg kun spiller på den forreste pick-up, altså de her højtalere. Nej, men hvis dem hører folk ikke, de kan høre dem, hvis de har hovedtelefoner på, kan de sikkert høre dem, som det bliver optaget. Ja, ja, klart. Ja. Altså, og hvis jeg slår den tilbage på den bagerste pick-up. Mm. Så har den sådan den der mere nasale. Jeg næsten lave noget jakker på den. Ja, lige præcis den, det er det. Ja, det bliver sådan lidt mere. Og hvad laver der? Der sidder simpelthen en switcher, som switcher mellem de to pick-upper. Ja, det er lige præcis. Simpelthen, ja. Og i midterposition, så er det jo bare 50-50. Ja. Men så kan du så hernede sådan, skrue mere eller mindre op for. Der sidder en separat volumenkontrol for hver pick-up, ja. Og en separat tonekontrol for hver pick-up. Ja, det kunne jeg godt lure, men så er der to knapper mere. Der er den her i hvert fald. Ja. Nå ja, det her det er jo ligesom meget sådan mastervolume. Nå, det er der også. Simpelthen, ja. Altså, ja, ja. Der er ikke sparet på det. Nej. Altså. Og så sidder der den her, som er sådan en mellemtone. Boost. Det er ikke noget med, at den, hvad hedder det, at den... Det kan også være sådan noget low cut. Pick-upperne af eller sådan noget, men det er noget elektronik, der simpelthen ændrer på selve klangen. Måske. Nu spørger du om mere end jeg. Whatever. Vi bruger lyden, det er det vigtigste. Ja, ja, lige præcis. Ja. Men det er ligesom om den her, den der bløde, sådan ja. Subtile lyd, det giver. Altså det, ja, det er sagt med noget, jeg trives med. Altså, ja. Og det passer enormt godt til en meget stor del af den musik, jeg spiller. Ja. Så, Men hvordan ligger den i mixet, så er det meget af det også, når du er i studiet? Jamen den har jo, altså selvfølgelig har den her bløde,
altså low end eller bund, men, ja, men den har sgu også, den har sådan noget mellemtone, som gør den, står sådan ret godt i altså både i studiemix og i live mix, ja, også. Sådan i forhold til resten af bandet. Ja. Så ja, den er ret nem at have med at gøre i et studie. Det er i hvert fald sådan det jeg hører fra teknikere og så videre. Og det lytter man jo til. Ja, det gør man altså. Men hvordan fik du fat i den der? Jeg forstod, at du var lige ved at tage billetten til USA for at få fat i en. Ja, men lige præcis, fordi at det, altså, der er sgu ikke, det er ikke sådan en bas, man snubler over sådan særlig meget, i hvert fald ikke herhjemme. Altså, og jeg havde let efter den i nærmest et år, og jeg havde fundet et par stykker i USA, og til sidst så var jeg sådan nået frem til den erkendelse, at okay, hvis jeg virkelig skal have den, så... så stod der en i en musikforretning i Chicago, og jeg var sådan stille og roligt. Jamen lige præcis, og jeg ville virkelig gerne have fat i den, så jeg var stille og roligt ved at indstille mig selv på, at det blev nødt til at bare flyve derover og så købe den og prøve at få den hjem, uden at betale alt for meget told og moms måske, men altså, eller også bare betale lidt og skulle til det. Men så altså ved et tilfælde, jeg sad selvfølgelig dagligt og søgte efter den, så snublede jeg over den på nettet, på sådan en online lagerliste til en eller anden mere eller mindre anonym musikforretning i Manchester i England. Manchester? Og der var ikke nogen, lige præcis, der var ikke nogen billeder af den, der stod bare Gil Starfire, der stod så 69. Jeg tænkte bare, det var satans, altså, og skrev til dem med det samme. Den der bas der, har I den, og hvad er det for noget? Jamen, den har vi, og så sendte de nogle billeder, og så tænkte jeg bare, okay, uanset hvad, så bliver jeg bare nødt til at købe den, altså, og satte hele butikken på, at den er til at spille på, ikke? Ja. Og så var den jo billig også. Jeg tror, at inklusive forsendelse fra England af, så gav jeg 11.000 for den. Ja, jeg tænkte bare, altså det, i forhold til et professionelt instrument, så kunne det være meget værre. Ikke? Ja. Så jeg tog chancen og tænkte, okay, hvis det ikke er noget, jamen, så kan jeg jo altid skyde den af og få det samme for den, sandsynligvis. Så, og så var den mega fed, da jeg fik den. Den lød fuldstændig fantastisk og var fed at spille på og i god stand. Ikke? Så... så den kom direkte ind på første holdet. Og så har den så efterfølgende været nede og få Trustrotten, den hoppede sgu af på et tidspunkt. Så den har faktisk været nede hos Hansen Guitars og haft skrællet hele gribbrættet af. Det kunne de så heldigvis gøre uden at ødelægge det her meget fine Rio Palisander gribbræt. Det er Claus Holm igen, han er så dygtig. Fuldstændig magiker. Og de har så lavet en ny truss rod, som er sat rigtig godt fast med sådan et epoxyanker hernede. Ja. Gribbrættet på igen, nye bånd, og så er den jo fuldstændig i topform nu og klar til de næste mange år. Ja. Og remagnetiseret pick-upperne også, så der er fuld smæk på den også. Ja, for det kan de også dernede. Det kan de nemlig også, fordi magneter, de kan godt blive lidt træt i det, men man kan trække i dem igen, og så får de fuld. Ja, de har lavet sådan et eller andet fuldstændig vanvittigt Jens Lyn-aggregat dernede, så de kan... lave sådan nogle ting. Ja. Så den er super fed at spille på. Jeg er virkelig den er også flot. Den er pæn. Også flot, ja. Den, og det er også vigtigt. Godt, altså. Ja, det er meget, meget, meget vigtigt. Skal vi se, om vi kan trylle en anden bas frem, vi lige kan prøve at kigge på? Ja, det kan vi gøre. Hvis du lige kigger derovre et øjeblik, så. Og vupti, så er der en anden bas, fordi det er jo ikke en ny bas, og i virkeligheden så ser den rigtig, rigtig gammel ud. Ja, skinnet bedrager lidt, ikke? Ja, så. Fordi hvad er det for noget? Jeg kan godt se, det er en Fender-bas. Det er jo sådan en Fender P-bass lige præcis, men det er en custom shop. Så altså, nu har jeg jo haft den i, jeg tror, jeg har haft den i cirka 12 år. Så der er noget af det her patina, som står for min regning, men... Der har også været lidt i forvejen. Ja, lige præcis. Det er jo sådan en relic-ting. Ej, den er jo ikke sådan overrelict. Det ligner jo sådan en... Ej, altså, jeg har virkelig også fået lavet nogle hakker i den og hældt alle mulige... ting og sager ud over den, ikke? Igennem årene. Men den har det berømte mærke, hvis vi vender den om. Ja, den har det her. Her man kan se, at den er god nok, den er gal. Ja. At det er en custom shop. Ja, en custom shop. Præcis. Og, som jeg forstod det, så havde du egentlig en udmærket P-bass. Jeg havde en udmærket P-bass, også en Fender, men jeg kan ikke huske serien, måske sådan en American Vintage deromkring, som var fin nok, og jeg var glad for den, uden at den sådan... Den var måske ikke sådan fuldstændig fantastisk, altså, men den gjorde jobbet. Altså. Ja. Man kan sige, sådan en P-bass, de skal jo ikke sådan være, de skal jo ikke være super kønt vel. Altså. De skal bare være effektive, og den skal sige virke, klump med et plekter. Ja. Men altså, en dag så var jeg jo inde i en musikforretning i Odense, Foursound. Jeg tror for at købe et sæt strenge eller noget andet, fuldstændig banalt.
og så hang den bare på væggen i deres basrum. Mm. Og så tænkte jeg sådan, skulle man måske lige prøve at se, hvad de egentlig kan, de der custom shops. Det er jo derfor, de har custom shops også. Ja. Lige præcis. Ja. Så ja, så det var sådan lidt point of no return, fordi jeg tog den ned og plukkede den i, og så var det bare, what the fuck, kan det være så fedt at spille P-bass? Og det var ligesom om, at du ved bare det der med, at et instrument sådan helt umiddelbart resonerer ind i kroppen på en og taler til en. Ikke? Ja. Det var i hvert fald sådan den oplevelse, jeg havde lige i de sekunder der. Ja. Spillede lidt på den og skyndte mig hængende op på væggen igen og flygtede ud af butikken med mit strengesæt. Og jeg nåede også lige at komme hjem, og så ringede jeg derud igen og sagde, prøv at høre, den der bass der, sæt den til side, så kommer jeg og henter den i morgen. Ja. Så, hvor mange penge kostede der at købe sæt strenge så? Ja, det var sæt strenge til cirka 25.000, det der. Så kan man lære det. Så kan man lære det. Men altså, bortset fra det, altså, så, det er et mega fedt instrument, og jeg har spillet helt sindssygt meget på den, og jeg er stadigvæk mega, mega glad for den. Så, ja. så det var bare skæbnen. Ja, men altså, det er det, man nok et af de bedste råd, når man skal købe instrumentet, det er at føle, om det føles godt. Simpelthen, ja. Gå efter mavefornemmelsen, og det er jo virkelig vigtigt, altså. Ja. Ja. Så, og ellers så var der, jeg havde jo faktisk håbet, du har to andre basser også, som jeg havde håbet, vi havde fået lov til at kigge lidt på. Ja. Du har en Gibson, som er til reparation, eller til, hvad det hedder, check-up. Ja. Også nede ved Claus. Ja, det er, jeg har faktisk ikke engang noget at spille så vanvittigt meget på den. Det er noget, jeg har købt den her for et par måneder siden. Mm. Jeg har sådan i lang tid været på jagt efter en sådan short scale bass. Ja. Jeg har prøvet sådan forskellige, blandt andet sådan noget Fender Mustang og sådan andre, og de har været fede nok, men det er ligesom om, at i forhold til det der, som jeg sagde før, med at instrumentet taler til en, og det er sådan åbenlyst, at man skal have det og spille på det. Den følelse, den har jeg ikke sådan haft sådan helt, så jagten, den har egentlig bare gået på, og så har jeg bare hørt. Det er egentlig lidt samme historie som med Gilden, det er, at man snubler over nogle orkester, hvor der er en, der spiller på det her instrument. Og blandt andet sådan Blur-bassisten, han spillede rigtig meget på den her. Det er sådan en Gibson, Les Paul Triumph, sådan fra start 70'erne. Jeg tror, de startede med at lave dem måske allerede i slutningen af 60'erne, og så et godt stykke op igennem 70'erne i lidt forskellige versioner. Ja. Men Blur-bassisten, han spillede på sådan en, og så senest så hørte jeg, Elijah Thompson, som spiller med Father John Misty, han spiller rigtig meget på sådan en, og det ser fuldstændig sindssygt fedt, når han spiller. Ja. Så jeg tænkte, måske var det, altså den gør noget helt andet, end for eksempel sådan en Fender Mustang gør. Ja. Så jeg tænkte, måske skulle man bare sætte hele butikken og prøve at se, hvad sådan en den kan. Og det gjorde jeg så, købte den hjem, og den er mega fed at spille på. Den havde så bare lige et par enkle bånd, som virkelig var trætte. Ja. Så jeg spillede på den i en 14 dage, og så tænkte jeg, okay, den bliver simpelthen nødt til at have nye bånd på. Ja. Og så den er sammen med min høfner, som du nævnte før. De er taget på wellnessophold nede ved Hansen Guitars. Ja. Men høfneren, det er jo også en short scale. Den kunne jo vel principielt egentlig lidt løst job. Du skal vel ikke have begge to så? Nej. Altså, nu må vi se, hvad der sker, når jeg får dem tilbage igen. Mm. Altså, tidligere har jeg spillet rigtig meget på den der høfner, violinbass. Ja. Men det er ligesom om de sidste mange år, så har den sgu ikke rigtig... Den har ikke fået spilletid. Den har ikke fået så meget spilletid. Jeg har været sådan lidt træt af den der... Ja. Måde, den balance, der er i den. Der er bare sådan et eller andet... irriterende ved det, at man kan ikke rigtig se gribebrættet, og jeg tror måske også, det var fordi, at da jeg fik guildbassen, så overtog den lidt noget af det, som høfteren jo ellers kunne, ikke? Ja. Og så blev den bare parkeret på bænken, ikke? Ja. Så nu må vi lige se, det kan også være, den er mega fed, når jeg får den tilbage, og den kommer på banen igen. Ja, jeg er rigtig glad for min. Altså. Ja. Selvom det er bare en altså, lille sorg. Det er et fantastisk instrument på nogle måder, altså, nu må vi se. Det kan også være, den har haft sin tid. Det kan man ikke vide. Så bliver den til salg derude, så hold øje. Den er altså fed, for jeg har hørt den. Men jeg er mega spændt på for den der Gibson tilbage der. Det bliver en spændende rejse, ligesom at få undersøgt den sådan til bunds og se, om den kan noget. Så selvom man har to super fede basser, så er det ikke nok til, at man sådan ikke synes, man lige skal prøve noget andet. Det stopper jo aldrig, det der. Altså, der er jo sådan en nysgerrighed hele tiden, ikke jo?
Så konstant søgen, og det er måske også... Altså, måske, har vel også sin lyd og jamen, sådan noget, ikke også? Jamen lige præcis, og præcis, altså, måske hænger det også sammen med, at man sådan gradvist sådan, udvikler sig, mm-hmm. eller forandrer sig som, ja. Som musiker eller som bassist, ikke? Ja. Altså, så, jeg så dig spille med et ABBA-orkester for mange, mange år siden. Der spillede du, hvad var det? Var det sådan en thumpbass, eller hvad var det? Var det noget Warwick, eller hvad var det for noget? Ja, var det femstrenget? Ja, det har det været. Ja, lige præcis. Jeg havde sådan en Warwick Streamer. Ja. Way back. Lige præcis. Ja. Du har helt droppet de fem strenge? Ja, det har jeg faktisk, men det er sket for nylig, fordi at, ja, altså jeg havde den der streamer der, og så havde jeg faktisk også en periode, hvor der gik fuldstændig ninja i den, hvor jeg havde sådan en, sådan en Yamaha Petitucci Signature 6-strenge. Okay, bassen. Yes. Det skulle jeg jo forbi, ikke? Altså i forhold til, altså, som før nævnt, så har jeg jo haft sådan en... En periode, hvor jeg har flørtet lidt med, eller meget med fusionsmusik, ja, ikke jo? Ja. Så det lå lige til højrebenet også at få en 6-strenge bas og prøve det af. Ja. Så der har jeg været... Fik du ikke opringen fra guitaristernes fagforening, der var sur, eller? det kunne godt have sket, ikke? Ja. Og så på et tidspunkt, så fik jeg faktisk bygget en 5-strenge bas over ved Christian Cylinder i København. Ja. Så han byggede jo en bas til mig efter alle altså mine egne foreskrifter. Ja. Femstrengen. Ja. Så den spillede jeg jo på i rigtig, rigtig mange år, og har haft den indtil for knap et år siden. Ja. Altså de sidste mange år har den delt med ikke fået meget spilletid. Ja. Altså det har været til det der ene eller de der to gospeljobs, man var hyret ind til per år. Ja. Altså, hvor der skulle spilles noget dybel tommelfingerbass og noget hurtig bass, ikke? Ja. Hvor den så hvad kan man sige, havde sin berettigelse. Ja. Og så var det bare, altså den var egentlig på alle måder et fuldstændig fantastisk instrument. Sådan helt egal og sådan hi-fi-agtige lyden også. Ja. Og det er jo skide godt til nogle ting, men i forhold til altså, stort set alt det musik, jeg spiller nu, der er det sgu mere den der altså noget karakter, og måske noget, der er lidt mere uegalt, så man skal skændes lidt mere med instrumentet, hvis det giver mening, som ligesom gør det. Altså. Så det er ligesom om, at den har ikke, altså, den, jeg har ikke rigtig sådan haft lyst til at bruge den i nogle af de sammenhænge, jeg sådan... Så skal den cirkuleret i. Ja. Ja, så det var egentlig altså det var sådan en total unfair for den ene at få så godt et instrument bare at være parkeret og altså stå i et skab et eller andet sted. Så for cirka et års tid siden der blev den skudt af sted, og jeg havde egentlig faktisk svoret, at den aldrig nogensinde skulle sælges, fordi at det jo egentlig var et instrument, som var bygget til mig. Ja. Men altså den skal altså, forhåbentlig bliver der spillet en masse på den nu. Jeg håber vedkommende der har købt den. Jeg er rigtig glad for den. Ikke? Ja. Det er jo også med det. Ja, så jeg er fuldstændig færdig med femstrengede basser. Fuldstændig. Altså, hvad med din kontra? Ja, hvad med den? Altså, den lige nu, så bliver den ikke brugt sådan live sådan særlig meget. Mm. Så den står egentlig mest af alt hjemme i stuen. Altså, jeg spiller på den i ny og næ, men den har heller ikke fået særlig meget spilletid. Men når det så er sagt, så har jeg faktisk lige sat nye strenge på den nu. Med den hensigt, at nu skal jeg sgu i gang igen. Ja. Og det er jo virkelig altså, et instrument, som skal holdes ved lige. Ja. Eller er noget lidt... mere råstyrke til at spille på den. Ja, noget råstyrke, og der er ligesom noget intonation, som man skal holde ved lige også. Ja. Ikke? Ja. Så det er da min plan, ligesom at blive gode venner med den igen. Og... Så altså, det er lidt lettere, hvis man ligesom har en sammenhæng, hvor den er en fast del af det. Ja. Altså, fordi så er der sådan en gulerod til at få ydet lidt på den. Ja. Og jeg spillede jo fast på den i det her førnævnte folkemusikorkester Tumult. Så det er jo ligesom om, at da jeg trådte ud af det, så havde jeg ikke sådan en sammenhæng, hvor jeg sådan kunne bruge den særlig meget. Nej. Altså. Så nu må vi se. Jeg håber at finde et eller andet orkester, jeg kan tage den med. Det er med meget fedt, jo. Det kan jo et eller andet. Simpelthen. Jamen, det er mega fedt, og det er fantastisk det der med at... med et akustisk instrument, at man går hen til det og spiller på det, og det har den her fantastiske lyd i sig selv, uden at man skal plukke den igennem alt muligt elektronik. Altså, det kan jo et eller andet. Altså. Så, men det kan det med elektronikken jo også.
Og nu har du har taget dit pedalboard med, og det har jeg også glædet mig til at kigge lidt på. Ja, okay. P-bassen kan godt gå til at spille igennem det på, eller hvad ja, vil du helst? Det kan den sagtens. Det er godt. Så gør vi det. Det betyder sgu ikke så meget. Så lad os lige prøve at kigge lidt på, hvad du har hernede, fordi altså hvis man nu starter over i siden herover, ja. Længst væk, så har du jo den lovpligtige oktaver. Ja, præcis. Noc 2, som jo er den, som alle bassister sværger til, hvis de kan komme afsted med, og også finde en klon, der kan noget i den stil i hvert fald. Ja. Hvad bruger du den til? Jamen, til for eksempel at få sådan en lidt syndagtig lyd, altså, eller give noget ekstra fylde til en eller anden, det kan være en eller anden part eller rolle, som skal stå lidt klarere frem. Kan vi prøve at høre den? Ja, det kan vi. Lige nu der er der jo... Den siger ikke noget nu. Nej, men... Klassisk. Ja, det er jo fedt. Klassisk oktaverlyd. Det er lige en lille oktav under, der lige gør... Det er noget, man når ikke helt ned til det dybe i, eller hvad? Nej, altså det er jo en analog pedal, så den tracker ikke. Altså jeg tror måske sådan noget... Det er A'et, ikke? Så ja. Jeg tror, dernede under, så bliver det sådan lidt mere tilfældigheden, der råder, ikke? Ja. Altså, så jeg plejer ikke, også fordi det bliver helt afsindigt dybt, altså en oktav under A'et, det dybe A. Ja. Så den har jo ligesom sine begrænsninger i forhold til, hvor dybt den kan tracke, altså i modsætning til en digital pedal. Ja. Men det er også ligesom, om det bliver virkelig voldsomt, når man kommer derned, altså, så det er sjældent under bass. Ja. At jeg sådan opererer med den der på. Altså. Ja. Så er der ved siden af den, så er der en rød pedal. Og der tænker jeg også, at guitaristernes fagforening måske havde ringet og sagt, prøv at høre rumklang, det er noget, vi putter på guitar. Ja, præcis. Hvad fanden laver den der? Hvad laver den der? Jamen altså, det er jo måske heller ikke i så vanvittigt mange sammenhænge, eller sådan sange eller numre, man kan slippe afsted med at bruge sådan en, men altså... For eksempel så har jeg hen over sommeren, og måske også i foråret, eller i foråret før corona, ligesom lukket det hele ned, spillet nogle trio-koncerter med Søren, hvor det bare var Søren, jeg og så Lars på guitar. Mm. Og så står man jo der tre mand, og skal gøre det ud for et helt band, og det gør bare, at der er sindssygt meget plads lige pludselig, og at sangene også bliver arrangeret og orkestreret på en anden måde, end man ville gøre, hvis der ligesom var trommer og keyboards og alt muligt andet med. Ikke? Så blandt andet der var der lige pludselig mulighed for at operere med nogle helt andre lyde. Kan du prøve at lave sådan et lydeksempel? Jeg ved ikke, hvor mange af dem du bruger, men hvor du i hvert fald har rumklangen med det. Jamen altså, det er altså så... Altså sådan noget akkordspil, ikke? Det er nærmest Lana Del Rey-agtigt, jo. Ja, lige præcis. Ja. Altså, ja. Og det er klart, det er nogle længere lyde, så i forhold til at spille sådan noget groovy noget, så er det jo ikke der, vi er. Men altså i forhold til at... fylde et område i et nummer ud, som ellers kunne have været altså keyboard og alt muligt andet, så kan man lige pludselig bruge sådan nogle ting der. Altså. Ja. Det ser jo faktisk meget fedt. Hvad bruger du så? Altså. Den ved siden af, den hedder flashback, det må så være et delay-pedal. Det er noget delay. Altså, ja, hvad kan det? Jamen det er jo... Det er jo ikke det samme som en rumklang, men måske er det altså de samme steder, som man altså der kunne man sådan stå lidt og trække lod imellem delay-pedalen. Altså det gør den større pedaler. Ja, lige præcis, og gøre lydene længere og så videre, ikke? Altså men altså jeg har ikke skruet så meget op for den. Nu er den sat til sådan noget reverse delay, men det kan jo også være sådan noget slap delay, hvis man skal spille sådan noget helt old school. Mm. Altså men igen, altså jeg tror, jeg har brugt den i roller, hvor jeg måske lige så godt kunne have brugt en eller anden form for rumklang. Ikke? Mm-hmm. Så. Men så ved siden af, der er der den der pedal, som jeg troede, man efterlod sammen med Hård i 80'erne. det er kommet lidt tilbage. Ja, det er altså. Det nemlig. Hvad bruger du den til? Jamen, jeg har egentlig primært brugt den i kombination med oktaveren faktisk, og måske også noget rumklang. Mm-hmm. Men det er ikke det nok, altså det er jo den der sådan lidt... Er det på? Den skal lige være lidt tydeligere. Mm.
det der, det ja. Kommer ud af, ikke? Altså, ja. Men altså for eksempel... sådan en kombination altså med, ja. Med noget delay og en smule octaver på. Det faktisk, kan jo lige pludselig noget andet. Ja, lige præcis. Altså, jeg har også altså, brugt det for eksempel i en af Sørens sange, hvor der var sådan... sådan noget der. Det lyder fedt. Ja, det bliver sådan lidt mere trippet af det. Mm. Men det er klart, altså lige så snart det er nogle hurtigere roller, man ligesom har gang i, som skal være mere distinkte, så, mm. så er det... Så er det jo, altså chorusen gør selvfølgelig, men, ja. Men delayen, altså lige den her lydpakke her, så er det lidt noget andet, man skal have fat i. Ja. Men i forhold til at opnå sådan noget mere synth-agtigt noget, så kan det jo også være... Eller altså, hvis man for eksempel fjerner det... det rene signal fra bassen på octaveren, altså så du får altså hvis du tager den fra, så har du jo sådan noget. Bruger du den der til at give rytme i den dybe, eller hvad? Nej, jeg slår den bare on-off hele tiden. Og det vil... så får den jo nærmest noget arpeggiator-effekt, ikke? Ja. Det er ret sjovt at lege med også. Altså. Men det er klart, at du er langt væk fra den der, hvad skal man sige, mere rene old-school, eller rene basslyd, ikke? Altså, ja. Så er man over i sådan noget synt land, ikke? Hvad så, hvis det skal lyde rigtigt? Fordi så er der den her pedal hernede her. Åh ja, okay. Så er vi jo helt ude, hvad hedder den? Den hedder Mammoth, eller hvad hedder Woolly den? Woolly Mammoth fra Sivex. Ja. Det er sådan en fuldstændig vanvittig fospedal. Altså det, man har sådan en fornemmelse af, når man tænder for den, så springer der et hus i luften et eller andet sted. Altså det... Jeg kan godt... Jeg skal lige... Oktaver, det er uden oktaver, hvor man køber. Det er klart en fuldstændig selv, det der. Altså, så, altså. Hold op. Ja. Det er så med oktaver, ikke? Altså, ja. Men den er svær at tæmme, vil jeg sige. Ja. Men nogle gange, når man sådan skal virkelig langt væk fra basslyden over og have sådan noget helt, hård, moog-agtig... synth-bass op at køre, så kan den faktisk godt bruges. Den kan virkelig nogle, altså også hvis man kombinerer den med måske oktaver. Ja. Og så har jeg den anden overdrive-pedal her. Ja, fordi den har vi ikke kigget på endnu. Det er jo sådan nærmest en preamp overdrive eller andet. Ja, lige præcis. Altså, det er jo en Ampeg simulator i virkeligheden. Ja, det er det faktisk oprindeligt. Altså den blev lavet sådan med hensigten at sådan emulere Ampeg rørforstærkere, altså en SVT-forstærker, og så har du så den her karakterknap her, så du kan sådan trimme den alt imellem sådan en helt gammeldags B15, du ved, sådan en flip-top Ampeg, og helt over til en SVT-forstærker, der får lov til at stå og spille så højt, som den overhovedet kan. Ja. Og det er den, du savner den sidste, det er den, du savner mest? Eller? Det er i hvert fald det, man sjældent får lov til altså sådan, på scenen. Ja. Så det er lidt det, den kan. Så selvom jeg altså, i mange sammenhænge sådan, spiller på sådan en SVT-stack, så har jeg haft den her på. Også nogle gange som sådan en always-on-pedal, hvor den ligesom bare har lagt sådan en grunddrive sådan i forhold til ligesom at tilføre noget varme eller blød basslyden en lille smule op, ikke? Men der er ikke røg i den, der lyder bare sådan, eller? Ja, den lyder sådan, altså, og jeg synes faktisk, at den gør det rigtig godt, og så er det jo altså, det er jo en analog pedal med en digital styring, så det fede det er jo, at du har mulighed for at have 6 programmerede lyde, altså 3 i 2 forskellige banker, ikke? Ja. Og det er jo skide fedt i forhold til en live situation, at kunne lave nogle hurtige skift, for eksempel i verset at have et level af forvrængning på, og så i omkvædet, altså bump det op, både output-mæssigt og i forhold til, hvor meget der bliver forvrænget. Ja. Og jeg har også brugt den tidligere i forhold til at styre outputtet mellem 2 forskellige basser, for eksempel min P-bass og guild-bassen,
hvor de så har haft hver sin bank. Mm. Og så har jeg bare haft sådan en always on-lyd, sådan en grundlyd på det første preset, og det vil sige, så har der været mulighed for at have to ekstra niveauer af, eller karakterer af overdrive til hver bas. Ikke? Kan du prøve at høre noget af den? Hvor vild kan den blive? Jamen, jeg tror sgu, det. Nå, okay, nu skal den lige, synes jeg, der ikke var noget. Den er der, men det er jo ikke hysterisk, altså. Men det bløder det ligesom op og breder lyden ud på en eller anden måde, altså. Jeg skal ikke huske, hvad der lige er programmeret i den. Jeg tror, den skal slås fra. Skal vi... Der var den. Pæn ond. Ja. Overtoner, det kunne jeg høre. Der er kommet lidt overtoner med der, men så er det jo helt over i sådan noget metal, ikke? Altså, og den kan også blive mere crazy end det. Altså. Ja. Så den kan en masse forskellige ting, og så er det jo altså en klar fordel, at den kan programmeres. Ja. Så den har jeg faktisk brugt rigtig, rigtig meget. Og så kan den faktisk også, den har jo en balanceret udgang, så den kan fungere som en line driver også. Okay, så du kunne egentlig klare det på hvad kan man sige, på PA1, hvis det var? Ja, lige præcis, som en nødløsning. Ja. Ja. Det kunne den godt. Men du har sådan en omskifter herovre også, som er sådan en radial ting. Ja, lige præcis. Altså det er sådan en niveau-trimmer, kan man sige. Altså lidt det, som jeg brugte den her Tech 21 til tidligere, i forhold til at udligne niveauforskellen mellem forskellige instrumenter. Ikke? Så lige nu, der altså G, det slår for Gibson, og P, det står for Position. Ja, det står faktisk for Guild. Altså. Men nå, det kunne nu får jeg snart med en Gibson tilbage, så kunne det godt være den. Ja, men lige præcis, altså, så du har to inputs, og det ene input, det kan du så trimme niveauet på. Ikke? Så de kan balancere i forhold til hinanden. Fuldstændig, ja. Jævne dem ud, og så går den så ud derfra igennem tuneren og ind i pedalkæden. Ikke? Ja. Så det er skidesmart. Og dejligt simpelt også, ikke? Jo, for pokker. Men det er da meget godt set op i virkeligheden. Ja, altså det, altså sådan en pedalbord, det er jo sådan, som det ser ud nu. Altså, men det er jo sådan en omskiftelig ting, men det er lidt de ting, jeg bruger lige pt. Nogle gange så har jeg faktisk også en volumepedal til, så man kan sidde og for eksempel fade sådan nogle rumklangs oktaverlyde ind. Nå, ikke? Ja. Det har jeg også brugt en del i forskellige sammenhænge. Ja. Og jeg har et skab derhjemme med alt muligt andet. Alt muligt andet liggende også. Så, så det er en dynamisk proces. Jamen det er det jo lidt ligesom det der med, at man aldrig stopper med at lede efter basser, så snubler man jo konstant, evig og altid, over en ny effekt. Ikke? Det hober sig op. Altså. Tit når vi er ude på job, så plejer vi to også bare, jeg kommer altid op og lige kigger, det er en af de der irriterende typer, der lige skal op og kigge på, hvad det er for noget gear Morten har med ude. Jeg ser dig tit i små sammenhæng, så har du altid så lille kabinet med, som du kan slippe afsted med, for der er ikke så meget slæb, og så er det sådan en lille amp, som du kan. Jeg tror, var det en Eden, du havde i gamle dage, eller hvad var det? Ja, sådan en har jeg haft i en periode i hvert fald. Som jo ikke er større end sådan her. Nej, det er ikke. Og nu har du en, som er Ampeg, som jeg er sådan et lille stykke større, men ikke ret meget. Vel? Ja, nej, en Aguilar faktisk. Nå, Aguilar. Det er nok, det var et Ampeg-kabinet, jeg havde med sidst. Yes. Hvad er det for noget, du spiller på nu? Jamen altså, det der setup, det var sådan et Ampeg 12-tommers kabinet. Og så en, hvad de hedder, en Aguilar Tonehammer forstærker ovenpå. Hvad kan den? Fordi den har du så skiftet ud til. Ja, jeg havde en TC-forstærker, sådan en, de hedder, RH450. Ja. Som jeg har spillet på i en overrække. Altså, det er jo, på mange måder så er det jo en fin forstærker, men altså sådan karaktermæssigt, så gjorde den sgu ikke rigtig noget. Mm. Jeg kan huske, at jeg købte den oprindeligt, fordi at jeg spillede i, det var så det her tumultorkester her, hvor jeg havde behov for at lave nogle meget, meget hurtige skift mellem elbas og kontrabas. Oh, ja. Og den er jo programmerbar. Oh, ja. Og til den sammenhæng, så der fungerede det mega godt, altså, men jeg blev bare træt af den på et tidspunkt, altså, og tænkte, der er sgu noget med, eller noget andet til, som ligesom kunne farve lyden på en anden måde. Ja. Og det synes jeg, den klarer, den der Aguilar. Og det er klart, altså, når det sådan virkelig skal gælde, så har jeg min Ampeg-stack, min SVT-forstærker og
enten 4 tier eller 8 tier ikke, ja. Til. Ja. Så altså, og det er ligesom cremen, kan man sige, altså, ja. det siger bare mega, mega fedt, altså. Ja. Og er ligesom sådan en, det er jo sådan en industriel standard, ikke, ja. Altså, som man aldrig går galt i byen med, altså kombinationen af sådan en SVT-stærker, for eksempel P-bass og, ja. og plekter, ja. Det, ja, ja. Det giver sig selv, ja. Det virker. Men, men tit og ofte har man jo ikke lyst til at slæbe 150 kilo gear med på job, altså, så... Ja. Så det er meget rart sådan med sådan en letvægtsløsning. Og så er der også bare noget pålidelighed i forhold til for eksempel den der Aguilar-forstærker. Mm. Altså rørforstærker, de er jo sådan lidt, det kan godt være sådan en humørbombe. Ja. En gang imellem så laver de altså ulykker, og det ja. Gør min SVT-forstærker også. Så altså, jeg har det her lille setup her, som jeg også bruger til, når jeg er ude at spille altså festjobs. Ja. Altså i hvert fald langt de fleste af dem, ja. der har jeg den her Aguilar-forstærker med, så enten kombineret med mine 4-10'er eller mine 8-10'er, afhængig af setup'et, altså. Og nogle gange til meget små ting, ja. Så har jeg så mine 12-tommers kabinetter. Jeg har ja. Både det der Ampeg 12-tommers, og jeg har også et lille Aguilar 12-tommers, ja. Som gør lidt to forskellige ting. Der er lidt mere mellemtone i det her Ampeg kabinet. Så du vælger lige lidt afhængig af opgaven, eller hvad? Ja, lige præcis. Ja, ja. Ja, simpelthen. Altså, men det fungerer skide godt, altså. Så, og så er det jo bare rart at køre på job med 20 kilo gear i stedet for 150 eller 100 kilo gear. Altså. Ja, hvis ikke der kommer altså, nogen at bære det ud af vognen i hvert fald. Det er lige præcis det, der er den ja. Afgørende faktor. Og faktisk så synes jeg, det er tungest, når man skal hjem igen. Ja, skal sådan op, er det bare. Eller et eller andet også. Ja, ja, det giver sgu ingen mening. Altså. Så fik vi da vist også kommet nogenlunde rundt omkring Mortens gear, og for en gang skyld også talt lidt basforstærkere. Det er jo fedt. Ja, ja, det er vigtigt. Dem kan man ikke få for mange af heller. Bare man ikke selv skal slæbe. Præcis. Men det var super hyggeligt og interessant og spændende at høre om både din karriere og alle de ting, du har lavet, og dine basser, og også dem, vi ikke nåede at se, og dit dagens udvalgte pedalbord. Ja. Så jamen, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Jamen selv tak. Det var mega hyggeligt at være her. Og tak til jer, fordi I kiggede med. Nu siger jeg den samme sang, som jeg plejer, men denne gang skal I gøre noget ved det. I skal huske at subscribe. Det er super, super vigtigt. Og også tryk på klokken ved siden af, for så får I en besked om, hvornår næste program kommer op, og næste igen, og så fremdeles. Ellers så ses vi derude. Ha' det godt. Tak for i dag. Hej.